Ej, så I også det der? Så I Elon Musk rocket grab? Bro, det der, det var sindssygt. 4, 3, 2, altså, det her, der skete i går, ikke? Jeg tror ikke, folk fatter, hvor meget det her, det betyder for vores fremtid. At man kan det her, derinde. We have left off. Jeg forstår slet ikke, hvordan man kan det. Det forstår jeg slet ikke, chat. Det forstår jeg slet ikke, hvordan man kan. Vehicles pitching downrange. Overvej 2.000 km i timen kommer den ud med lige nu. Det forstår jeg slet ikke. Også hvordan, nu spørger jeg noget, ikke? Men hvordan tænder man de her, at den ligesom begynder at dreje rundt? Det er det, jeg ikke forstår. Så for eksempel, de tænder der. Hvordan flipper den ikke rundt? Kan du følge mig? Altså, kan I godt følge mig i, hvorfor man skulle tro, at den ville dreje rundt-agtigt, fysik-wise, eller er jeg helt væk? Ej, et i chat, hvis du godt forstår, hvad jeg mener, by the way. Altså, sådan, hvis et tyndt objekt, du ved, kan du følge mig? Der, hvor den bare holder sig lige ud. Jeg gæster, fordi den er så tung, måske. We're now down to 3 Raptor engines. Det er sindssygt, det der, bro. Blitzcrank hooker den her. Det er sindssygt. Det er så sindssygt, det der. What? Det der kommer ikke. Det kommer til at gøre, at vi snart... Jeg tror, vi kan bo på Mars, inden jeg dør, chat. På grund af det der, vi lige så. Jeg besøgte Mars, som YouTube-video. Det ville være koldt, bro. Ej, jeg så også det der Elon Musk robot. Det her, det er sindssygt, bro. Det er. Der må jeg sgu lige en tur i USA og hente den her. Altså, det der event, der var, som I har set, det var nogen, der sad og kontrollerede dem manuelt. Så meget aura. Så meget aura. Jeg forstår ikke, hvordan man kan have Elon Musk. Det kan jeg legit ikke. Det kan jeg ikke forstå. Nu kommer Metallica, ikke? Men Elon Musk, ikke? Det der... Nu kommer Metallica, ikke? Men Elon Musk, ikke? Han behøver ikke at gøre alt det her, han gør. Kan du følge mig? Han har så mange penge, at jeg kan ikke tro, at han gør det her for flere penge. Jeg kan ikke tro, at man kan gøre det her. Han gør ikke det her for kapitalismen mere. Det må jo være, fordi han har noget på hjertet. Kan du følge mig? Jeg tror ikke, han gør det for magt, eller jeg tror heller ikke, han gør det for magt. Det er sygt, at man kan få en selvkørende taxa nu. Han gør jo ikke som sådan noget, han er bare i fronten. Jeg nægter at tro på, at Elon Musk han ikke er den klogeste i det selskab. Prøv at se ham. Du kan ikke sige, hvordan kan du ikke lide ham mere? Det forstår jeg ikke, bro. Welcome to the Wii Robot Party. So we have quite a show for you tonight. I think you're gonna like it. And we have 50 this shit fully autonomous cars. Men here hvornår, tonight. Okay, hvornår tror I, at det der kommer til Danmark? Hvornår tror I, jeg kan sætte mig ind i en taxa, og så køre den af sig selv i Danmark? Real talk. Ja, og 2050 er måske ikke dumt. Nej, jeg tror, at 2050 er om for lang tid, chat. Det er det. Jeg er ikke sur på 10 år. Om 10 år tror jeg faktisk godt, man kan. Model wise. Tror jeg nogensinde, at Elon Musk har lavet collab med mig? The cyber cab. All driverless. You'll be able to take a ride in the cyber cab. There's no steering wheel or pedals. De der biler, jeg vil ønske, at jeg kunne købe den her bil, den ser kold ud, eller hvad mig? So I hope this goes well. I think the cost of autonomous transport will be so low that you can think of it like individualized mass transit. The average cost of a bus per mile for a city, not the ticket price, because that is subsidized, but the average price is about $1 a mile. Whereas the cost of cybercab, we think probably over time, from the operating cost is probably going to be around 20 cents a mile. Mm. And price, including taxes and everything else, probably ends up being 30 or 40 cents a mile. So yes, and you will be able to buy one. Okay. Yes, exactly.
Mener I seriøst, synes folk legit, at Elon Musk er wack eller hvad? Er det her blevet Mark Tanger stream? Er jeg delusional? Det kan godt være, delusional. Det kan godt være, delusional måske. Det er jeg måske, sorry. Jeg kan bare ikke... Tja, det der, for eksempel det der med... Det der, han laver med raketterne, right? Okay, Tesla kan man sige, man ved om. Men det der, han laver med raketterne, ikke? Det kan jeg ikke se, hvorfor han skulle lave, hvis det handler om penge. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Det kan jeg ikke. Hvis jeg havde 500 milliarder dollars, bro. Hvorfor? Altså, kan du følge mig, hvorfor skulle jeg op? Altså, hvorfor skulle man arbejde så meget? Det er det, jeg ikke forstår. Bro, hver gang han åbner hans mund på Twitter, falder Tesla-aktien. Men det var bare koldt. Han backer Trump. Ja, okay, well, whatever. Politics aside. Altså, det er jo ikke det, det handler om. Hold op. SpaceX er mere produktiv end NASA for tiden. Fordi hvis han knækker koden til rummet, så er det infinity money. True. Så skal vi drive ind efter penge, betyder, ja, det er også det. Det er det, der er fedt. Men det driver ham... Der er mange, der laver robotter, eller hvad? Ej, nu Elon Musk over det hele for helvede. Jeg skulle aldrig have søgt på det, og det ødelagde min page. Okay, tear me up, chat. Sådan her får du plat. Du skal vidderligt gøre én ting, og det er... Bro, det her smykkefirma, ikke? Ja, oprigtigt, jeg skal have nogle procenter. Hvor er... Bro, jeg skal legit have nogle procenter af det her. Hvor, prøv at se det her. Kender det alle sammen godt. Bro, ikke sidde og se en 2 år gammel YouTube-video, imens du laver reklamer. I sidder 4 mand. Kender det alle sammen godt. I sidder 4 mand på disken og venter på din sidste mate. Fordi han altid skal have lov til at game med sin kæreste. Og derfor, så synes jeg, at du skal fortælle ham om det her. Ikke! I sidder 4 mand på disken, okay? Kender det. Sådan her bliver du bedre til LOL end Søndergaard. Okay. Come on now, dog. Vi alle sammen ved, at der ikke er nogen, der er bedre til LOL end Søndergaard. Facts! Men når jeg har din opmærksomhed, så skal jeg faktisk tell me om det her smykkesæt. Turn me up! Hvis du skal lave svaneflex på din kæreste, så skal du altså det her smykkesæt. Så får du altså meget mere tid til at grind LOL, uden at din kæreste kommer og irriterer dig. Præcis. Er vi enige i chat? Ærligt, det er koldt nok markedsføring, det her. Men med al respekt, er der nogen, der køber noget på grund af det her? Det er mit spørgsmål, ikke? Jeg tror ikke, der er jo ikke nogen af jer, der køber noget til jeres kæreste på grund af det her. Hvis du var min kæreste, så køber jeg da gerne det smykke der. Winkface. Stop. Okay? Lad være med at hedde Tobias Young Gun. Alright. Ej, med al respekt. Please. Gå lidt. Altså. Det her er grunden. Altså, no flame. Nu stopper det. Hvad er mere blevet tagget i? Hop i det bil, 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 hop i det bil. Men hvad er det her? Ej, vent. Loki, man kunne faktisk godt få sådan en der, bare lige en reminder om, hvad der skete i 2024, og så kører den med en masse clips. Så er man sådan der, what, 2024 er lidt langt. Det er en god video, faktisk. Hvad er det her? Jeg elsker din far. Nu har vi mødt Søndergaard, og... Har du selv på mig? Det har jeg. Dig og din far. Det har vi. Hans far er en god mand. Han ejer halvdelen af alle solcenter i Danmark. Det må man give ham. Han er den koldeste. Hvad f***? Blå himmel, ja, 100 på, vi klarer det for jer. Holder mit hoved højt, holder min kort tæt, ja. Yeah. Vent, altså, og 2024 får det slut lige om lidt, chat. Det er ikke engang løgn. Ej, lad os lige hurtigt lægge en plan for, hvad skal vi nå på streamen, inden 2024 slutter, chat. Ram master. Bro, det kan jeg sagtens, jo. Hold op. Ram top 50 Danmark, det har vi gjort, bro. Tjek målsætningerne. Ja, hvor er vi overhovedet henne i forhold til mine målsætninger? Jeg har ikke kigget på dem i min levighed, bro. Dem her. Hvor mange er vi overhovedet færdige med? Okay, lad mig lige hurtigt tage Gyasso her. Vær med i rapmusikvideo, det har jeg. Jeg var med i min egen rapmusikvideo. Roverflex, den gælder 100%. Det vil jeg sige. 100 kilo bænk, den har vi ikke ramt. 100.000 subs på YouTube, den har vi ramt. 2.000 average viewers på Twitch, vi har været rimelig tæt på. Det højeste, vi har haft i average i år, det var 1.650. Hvilket er tæt på. Men 2.000 average, det er simpelthen... Det er altså ærligt, ikke? Vi kunne godt ramme 2.000 average, men... Så ville jeg ikke kunne streame, du ved, sådan nogle her streams som i dag. Kan du følge mig? Så ville det skulle være sådan, så ville jeg streame 2 gange om ugen, og så ville man lave noget fuldstændig crazy med gæster. Sidde og grind FIFA, du ved, helt lortet, ikke? Kan du følge mig? Jeg vil hellere huske mine roots, end jeg vil ramme 2.000 viewers på Twitch, okay? Benny Collab, det har vi. 50.000 subs på Søndergaard Live. Ja, det er vi røv ligeglade med, for at være ærlig. Så det, ja. Chili Collab. Ærligt! Vi har ikke lavet officielt collab. Men... Du ved, vi har taget billeder sammen. Vi har stået og hygget. Okay, fair nok, vi har ikke lavet det endnu. Subathon. Det har vi ærligt. Det der 10 dage i 10 byer, det var jo næsten et subathon. Men nej, okay, jeg tager den ikke af, okay? Johnny Gade collab. Har vi lavet Johnny Gade collab?
Altså, tænk, at jeg legit ikke har lavet et collab med Johnny i år. Altså, det synes jeg med al respekt, det synes jeg faktisk er drøvdovent af ham. Det må jeg bare sige. Bro, når jeg sidder og kigger på den her lige nu, ikke? Jeg kan huske, da vi sad og lavede den her. Der sad jeg og tænkte sådan der, Johnny, okay, 100% han kommer til at tage sig sammen i år. Men bro har legit skiftet blæer i et år, bro. Top 50 på Spotify, yes sir. Får Casey til at sige, come on out, dog, i en sang, nope. Med på scenen til festival, Distortion. Rasmus Højlund collab, få ham til at sige, come on out, dog, i en interview med Aksang, ja. Få en fodboldspiller til at lave Svendflex, nej. Lav et cool tøj collab, nej. Max Verstappen collab, ja. Takeoff collab, jeg kunne sådan af. Mathias Ung collab, ja. Video med Kongehuset. Nej. En vej af virksomhed sammen med Jesper Puk? Nej. Få nok cloud penge til at kunne skifte køen på sø. Den, ærligt, den vil jeg gerne krydse af. Den vil jeg faktisk gerne krydse af. Vær med i Godmorgen Danmark. Lav en nyhed. Nu ser jeg bare lige noget. Turn me up, chat! Turn me up! Det er en nyhed. Det er en nyhed, okay? Min våde aften, det er en nyhed. Come on. Slå viewerrekord på Twitch. Det har vi gjort, right? Ja, det var Benny. Og ja. Score hat-trick til Creator Prodigy Cup. Nope. Årets Twitch streamer, yes. Årets gamer. Rip. Årets iværksætter, rip. Årets YouTuber, rip. Bliver allergifri, rip. Okay. Så sådan, måske en tredjedel har vi klaret. Men lad os være ærlig, mange af dem, der er troll, er dem, jeg har klaret, right? Ja. Eller hvad? I don't know. Bliv allergifri er rigtig skørt. Not gonna lie. Årets content creator. Tænk af årets content creator, der skrev vi faktisk 10. Det synes jeg faktisk er sygt at tænke på, at vi skrev 10. Altså, du ved, vi var der alligevel i år. Vi var tæt på i år. Årets gamer troll. Ja. Hey, jeg er ikke sur på det her. Vi skal lave en ny en. Hvis nogensinde rammer challenge igen, donerer 500 kroner, not gonna lie. Okay, lad mig lige hurtigt bruge 5.000 timer på at ramme challenger for at tjene 500 kroner for dig. Din bums, altså. Hvad betyder tallene? Tallene betyder sværhedsgraden fra 1 til 10. Så jo tættere det er på 10, jo sværere er det. Agtigt troede vi på det tidspunkt. Det er sygt nok. Max Verstappen-collabet, det troede jeg faktisk ville være svært. Men det skete helt perfekt bagefter. Tøj-collab med bare en. Jamen, det var jo forrige år, bro. Det var forrige år. Blev helt sur, fordi du ikke bro. Jeg ville sagt, hvis jeg slag 1000 timer i chal lige nu, så har jeg ramt chal. Så har jeg ramt chal instant. Godt gået. 1 ud af 3 er done. Ja. Jeg laver nogle nye i december, bro. Jeg gør. Der laver jeg nogle nye. Kommer til at være en crazy mål, tror jeg. Jeg tror, næste år bliver rigtig vildt. Fornøjelse du tilbage på den normale grind. Vi er der, Kevin. Vi er der, bro. Kærestekanal on Grump. Er det årets parent influencer næste år, chat? Så skal vi tage i gang, mig og Sofie. Så skal de næste 2 måneder i hvert fald blive fyldt med kærlighed. Lad mig sige det sådan. Du havde ikke collab med Max Verstappen, du blev bare inviteret af Red Bull. Okay, jeg lavede en video, hvor jeg havde Max Verstappen med. Hvis det ikke er collab, så ved jeg ikke hvad.